Et menneske. Pension er nogen, der snakker i telefon. Et rum. Man sidder med computeren og ordner noget med penge. Pensionsselskab er nogen, der drikker kaffe. Der er nogen, der inviterer nogen med hjem. Alle kan være med i pensionsselskabet. Man spørger, om nogen vil være med. Og så siger de nej eller ja. Jeg vil gerne invitere mig min mor og min far med til pensionsselskabet. Har du heller ikke styr på pension? Bliv klogere på pensionforalle.dk